Velkommen til, venner. Vi skal tale om noget lidt særligt i dag, som virker meget atypisk at tale om i en sammenhæng inden for styrketræning, inden for at bygge muskler og sådan noget. Men det er vigtigt, det handler om sundhed, det handler om at have en god krop, en krop, der fungerer godt. Emnet det er fasting, altså om at faste længere perioder, hvor man ikke indtager mad, hvor man simpelthen kun får væske i form af vand, måske nogle aminosyre, men ikke andet. Grunden til, at det kan være en rigtig, rigtig god idé, hvis ens formål det er at bygge muskler, så er det en super god idé at bruge faste, fordi at det kan optimere din krops evne til at bruge kulhydrater under træningen. Hvorfor siger jeg det? Det er fordi, at når vi er i en periode, hvor vi gerne vil opbygge muskler, så kører vi typisk en diæt, hvor at man får rigtig mange kulhydrater at spise. Og det er super fint. Kulhydrater, det udløser kroppens insulinrespons, så kroppen producerer insulin, og det hjælper med at få, kulhydraterne ud i muskelcellerne, meget groft sagt. Og det er det, vi bruger insulin til. Det er derfor, at folk, der har diabetes, de bruger insulin, fordi at kroppen kan ikke selv få kulhydraterne ud i muskelcellerne, og så har de brug for at tage det insulin til at gøre det, så det ikke bare ligger og flyder i blodet. Men det, der så sker for os, der er på en diæt, hvor vi gerne vil opbygge muskler, det er, hvis vi har været i en periode i længere tid, hvor vi har fået mange kulhydrater, så bliver de her receptorer trætte. De er vant til at udløse en masse insulin, men de er ikke lige så responsive over for det her insulin, så der kommer ikke i samme høj grad glukose og kulhydrat ud i muskelcellerne. Og hvad sker der så? Der sker det, at vores kropskomposition ændrer sig lidt. Altså, vi ser ikke lige så godt ud, vi har ikke lige så god pump på, og i sidste ende, så bliver vi mere tykke, end at vi får større muskler. Det sker typisk efter, at man har været på en diæt med mange kulhydrater i en 8-10 uger. Så hvad kan vi gøre mod det? Hvad kan vi gøre for at undgå, at det sker? Hvad kan vi gøre for at holde vores receptorer friske og sørge for, at vi har det, man kalder en høj insulinfølsomhed, og sørge for, at vi udnytter vores kulhydrater så godt som muligt? En ting, vi kunne gøre, det var, at vi kunne gå på en diæt. På en lang diæt, ligesom man ser bodybuildere gøre det, hvor de på et underskud af kalorier i 12-16 uger. Fordi hver gang en bodybuilder går af en diæt, og han begynder at spise en off-season kost, så kan man sige, så eksploderer han, så får han lige pludselig masser af fylde i musklerne, så vokser man rigtig hurtigt. Det er det, man kalder rebound-fasen. Det er den bedste fase, man kan opbygge muskler i. Det er en måde. Det er ikke særlig effektivt, fordi det tager 3-4 måneder, og det er altså lang tid at gå. Det andet, man så kunne gøre, det er, at man kunne prøve at gøre det på en lidt hurtigere måde, og det er simpelthen værd at prøve at faste en gang om ugen. Så der er en dygtig coach fra USA, der hedder John Meadows, som har gået og anbefalet, at man faster op til en gang om ugen i 24 timer. Og det, han mener, der sker, det er, at på den måde, så får man altså brugt de glukose, man har i cellerne, og de her receptorer, de får en pause, og kroppen får en pause for hele tiden at skulle producere insulin. Så det, der sker, det er, at vi talte om før, at der var nogle trætte receptorer, der ikke længere gad at, optage energi ud i muskelcellerne. De får en lille pause, og når man så går tilbage fra fasen der, så er de friske igen, og så vil de gerne have glukosen, de vil gerne have energien ud i musklerne, ud i muskelcellerne, og de vil gerne udnytte kulhydraterne optimalt. Noget andet, der er super godt ved at fase, det er også, at din fordøjelse, den får en lille pause. Som bodybuilder eller folk, der gerne vil opbygge muskler, der spiser vi jo hver anden time, og det kan altså være rigtig, rigtig hårdt for fordøjelsessystemet. Så ved at fase, så får vi også en lille pause for det, og man siger, når vi så går i gang igen, så har fordøjelsessystemet det godt. Det samme med muskelcellerne og receptorerne, de er friske igen og får en lille pause. Så det kan være en rigtig, rigtig fin idé. Jeg tror, det er en super, super god idé at teste det her. Og som sagt, ham her coachen John Meadows, som er en super dygtig coach, så han anbefaler det, så ved jeg det, så er det værd at prøve. Så jeg vil selv prøve det. Jeg har ikke vanvittigt mange undersøgelser bag det her, men det giver god mening, at det er noget, der er godt at arbejde med. Faste, det er sundt, og som jeg altid prøver at forklare mine klienter, der gerne vil opbygge muskler, det er, at vi kan ikke bare banke på hårdt hele tiden. Kroppen skal have det godt, kroppen skal være sund. Det er hårdt for kroppen at spise så meget protein, som vi gør. Det er hårdt for kroppen at træne hårdt, som vi gør. Så tag en pause nogle gange. Nogle gange så skal man gå et skridt tilbage for at kunne gå to skridt frem, især når det gælder styrketræning. Okay? Så prøv det her med at faste en gang om ugen. Start måske en gang hver 10. dag, og tag ned til en gang om ugen, og så se, hvordan I føler det efter, når I så introducerer kulhydrater i jeres diæt igen. Okay? Så simpelthen bare det faste, det er et helt andet udtryk og et helt andet koncept inden for bodybuilding og styrketræning, som vi ikke er vant til at arbejde med. Men hvorfor ikke give det forsøg? Nogle gange så skal man ud og prøve nogle andre ting, hvis man er gået i stå med sine resultater. Så der er tilvenner. En hurtig idé herfra, og så ellers tak fordi I følger med.